ensomhed, det kan være svært at definere, fordi det ikke altid vi egentlig tror, at vi er ensomme. Det kan være, at det er en grundfølelse, vi altid har haft. Der kan være forskellige grader af ensomhed, og der kan være forskellige ting, der er forbundet med ensomhed. Men ofte stammer det fra en dybere længsel af, at man har et ønske om at blive forstået, eller at være forbundet med nogen eller noget, som er mere grundlæggende. Så derfor tror jeg også på det her med, at når vi arbejder med ensomhed, er det vigtigt at arbejde med selvfølelsen og vores opfattelse af os selv, sådan så vi kan tage hånd om det og fylde det her tomrum indenfra, frem for at det er noget, vi skal have udefra. En simpel løsning på ensomhed udefra kan jo være, at vi søger nogle fællesskaber, eller vi gør nogle ting, får nogle hobbyer, men det ændrer ikke på den grundfølelse af ensomhed, vi har indeni, fordi det bliver lappeløsninger i stedet for. Så derfor så er det ved mig rigtig vigtigt, at vi tager hånd om det, der er vigtigt, og det inderste, i stedet for at søge løsningerne udefra, så finde dem inde i en selv.